Skal du med bussen? Hallo, nu kommer du med. Jeg vil faktisk... Bussen er ankommet. Jamen hallo! Nu sætter du dig ind. Jeg kan ikke bevæge mig nu. Du skal rejse dig op. Nu kommer du her ind i bussen. Kan du så... Kan du så komme her? Jeg skal sætte mig ind nu. Nu hører du efter. Jamen så kom. Kan du... Nu skal vi afsted. Det gør vi nu. Hjælp! Hjælp! Sådan. Jeg kan ikke komme ud! Hallo, kan du så op? Sådan der. Hvad fanden, der er en mand, der venter på bussen? Jamen, nu skal jeg give ham en tur. Kan du lige åbne døren? Det kan jeg godt. Nu får han en bustur. Nå, nu er der en ny buschauffør nu. Op for helvede. Nå, det er somme. Okay, det er fedt map egentlig faktisk. Det er mega nice. Tror du, man kan noget inden den der store vulkan egentlig? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er ikke op og kigge efter det. Jo, det synes jeg. Og så kan jeg bare kalde på, hvis der er noget, selvfølgelig jo. Du skal komme derop med stil. Sådan! Godt tænkt! Jeg kører godt nu. Det gør jeg ikke. Stop! Jeg starter bare fra hjemme. Sådan! Nu kører du! Jeg kører nu! Ja! Sådan. Så, for fanden, jeg er heroppe nu. Så må du fortælle mig, hvordan det er. Wow, det er flot. Prøv at se skyerne. Jeg er ikke spørgsmål heroppe, du skal prøve at se det her. Det er fandme vildt. Hvad er det for en lyd? Hvad er det? Vi er klar. Tilbage til arbejdet. Power, hvor er du henne? Hallo? Hvordan laver han den knægt, altså? Skal man satme ud og redde den knægts røv endnu en gang, altså? Det er satme ikke første gang. Power! Hallo? Kan du så komme ned? Nu hører du efter mig. Det var godt. Hallo? Du hører ikke efter. Det er ikke så godt. Hallo? Hallo? Hvad fanden? Hallo? Kan du så... Hallo? Hvad fanden laver du derovre i busken? Hvad fanden? Hvem er du? Du er sgu da ikke Power. Nej, jeg er Ole. Ole? Ja. Ved du, hvor Power han er henne? Nej, faktisk ikke. Han tog op på toppen af bjerget. Nu har jeg ikke set ham siden. Jamen, skal vi gå rundt, eller hvad? Ja, kender du det her sted, eller hvad? Ja, en lille smule. Men det var... Jeg har aldrig nogensinde... Der er en hule. Hvorfor er der en hule her? Det har jeg ikke set før. Der står vagter. Der er sgu da mennesker derinde, ja. Er der krigen, eller hvad? Det kunne godt se sådan ud. Du har tilfældigvis ikke nogen våben på dig. Jo, det har jeg faktisk. Herovre. 15 minutes later. Ja, har du våben? Yes. Tag et våben, kom nu. Det er din. Nå, jeg kan... Hvad får du så? Ja. Jeg må også have en. Giv mig chokken, eller bazooka. Du skal... Hvorfor er det samme pistol igen? Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør ting. Sådan. Hva? Det er min. Åh, spæde. Giv mig chokken. Yes, nå, er du klar? Ja. Lad os se, om det er venligt. Det tror jeg ikke. A few moments later. Det var det. Jamen, det, vi klarede det, men tror du godt, man ja. Kan komme ind? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er en kode. Jeg kan lige prøve at hente noget. Jeg er lige noget. Vælg lidt. Okay, ved du hvad? Jeg prøver at se, om jeg kan finde ud af det. Der står I derude. Man prøver ikke at komme ind til mig. Lad mig lige hjælpe om en gang. Åh, hvad fanden? Oh. Shit. Hvad f... Hallo? Jamen, goddag, Lejndas. Hvem er du? Hvor kender du mit navn fra? Hvem er jeg? Hvem jeg er? Jeg er ham, der bliver kaldt for Power. Du hørte rigtigt.
Jeg er nemlig Power. Power, det er ikke sjovt, det. Er det ikke sjovt? Nej, det er... nej. Ja, det synes jeg. Jeg synes ikke, det er rigtig, rigtig sjovt. Nu skal du høre. Hvad nu? Jeg må fortælle dig en lille historie, Power. Nu stopper du. Du giver lige mig 2 sekunder. Nå. Jeg har altid været ond imod folk. Jeg har bare gemt det. Og jeg har sagt det til min lillebror. Har du en lillebror? Ja, det har jeg. Jeg har sagt til ham, at jeg skal gøre sig klar til at forgifte dig. Hvorfor vil du forgifte mig nu? Hvad har jeg gjort? Fordi du... Ja, det ved jeg ikke. Jeg har bare lyst til det. Power, hvis du virkelig er derinde, tro på, at du er bedre end det her. Nej, du, han kan ikke høre dig. Han er ved, at jeg har et hemmeligt våben, som jeg gerne vil vise dig. Og de springer mod byen, infekter det i alle byen, til mine slaver og herre. Hvorfor vil du have slaver og en herre? Fordi jeg vil ødelægge alt. Hvorfor er du blevet så destruktiv? Mig? Ja, dig sgu da. Det er jeg da heller ikke. Det er du da, til synligheden. Nej, jeg ved ikke heller med dig. Ah! Nej. Chef, hvordan lykkedes det? Lillebror, det gik så perfekt. Han er væk, han er long, han er gone. Sofa, hun er død, confirm? Yes, confirm. Er du om tilladelse til at komme op til dig? Ja, du må godt komme herop. Jeg har en opgave til dig. Ja. Hvis du kan tage nogle af vores herrer. Jeg har en gave til dig. Du skal tage noget med. Meget specielt noget med. Siger du. Det her, den der bombe der, den skal du have med. Ned til byen, aktivere den, så den eksploderer. Så bliver det infektet, og så får vi en hel kæmpe her. Fantastisk plan. Ja, ikke? Jo, det synes jeg. Godt så. Du tager commander med. Commander. Nå, jeg vil gå tilbage til arbejdet, så ja. Yes. Hør efter, vi har fået ordre af den store almægtige. Vi skal ud og erobre hele verden. Vi starter stille ud med en lille skodby, med hvor vi har det her nye stof, som han har udviklet, for at vi kan invadere byen, og vi kan få dem alle sammen til at være vores nye undersåtter. Vi er afsted her om 5 minutter.